jeg har startet på alt det her som en udvikling af mine kampsporter og løbe maraton og generelt udfordre sig selv mere og mere, ikke? Og så kan jeg godt lide, når man løber langt, så arbejder man meget med sin krop og sin mentale styrke. Og man skal hele tiden arbejde med sin motivation, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og jo længere, jo hårdere, jo bedre for den tilstand, jeg er i lige nu, ikke? Jeg synes bare, jeg bliver med hvert løb og med hver udvikling bliver stærkere og stærkere. Og det er, ja, nu skal jeg ned og løbe Sahara, og det er et løb, jeg har løbet, jeg tror det er 5. gang eller sådan noget, jeg skal løbe det. Og det er simpelthen noget af det bedste, jeg ved at være i ørken. Det er så fantastisk. Hvorfor? Varmen og stilheden, og det varme sand, og man tror ikke, der er noget som helst i en ørken, men når man er derude, og natten falder på, kommer alle dyrene frem, og det er simpelthen så fedt at være i ørken, og jeg har sådan en eller anden, jeg skal være i ørken 2 gange om året, fordi det simpelthen er så, det er mad for min sjæl, kan man vel kalde det, og min kone har det på samme måde, så det er jo lidt heldigt. Er du afhængig? Ja, ørken ja, i hvert fald, og at løbe ja. Altså hvis man kan sige, at det er jo en udvikling, man er igennem, og hvis man hele tiden bliver stærkere og hele tiden kan udfordre sig selv og holde motivationen oppe, så er jeg afhængig. Men altså den dag jeg ikke kan motivere mig selv til at komme ud og løbe en morgentur og sådan noget, så gør jeg det nok ikke mere. Men jeg har ikke oplevet den dag endnu, og jeg tror ikke den kommer.